Men var det en brudt? Det her afsnit hedder Kittis Kagebord. Eller Kittis Kachboge. Eller Kittis... Sønderjysk reference. Kittis podcast, måske. Men Jeppe, det er fordi, at jeg vil gerne vise dig min første single. Holy shit, oh my god. Men den har du jo. Du har din første single. Nej, altså den nye sang, jeg skal udgive. Okay. Gennem Warner Music. Okay, officielt første single. The official one, ja. Det bliver til en EP, så det er derfor, man kalder det første single op til en EP. Hvad er en EP, og hvad står det for? Jeg ved det ikke. Men en EP... Det er bare noget, man siger. Det er bare noget, man siger. Okay, det jeg forstår, det er, du ved, et album, det har mange sange, og en EP har ikke så mange sange. Okay. Men Jeppe, han googler lige. Det er det, han gør i den her podcast. Så finder han information, når vi ikke ved noget. Inden for musikreferencer, der står EP for Extended Play. Det er en type lydoptagelse, der er længere end en single, men kortere end et fuldt album. Præcis. Oh yes. Ligesom jeg sagde. Det er ikke et album, det er kortere end et album. Typisk indeholder mellem 3 og 5 sange. Og min EP kommer til at indeholde 5 sange. Så du er lige på grænsen til et album. Er det bevidst? Hvilke tanker har du gjort om det? Jeg udgiver den første single til den her EP den 12. januar, og det er fucking crazy. What the hell? Ja, og jeg er meget stolt af den. I had a dream. Yes. Ej, du kan den allerede. Så kunne vi også lige få first impression. Du kan sgu da koble til der. Ja, men det er jo det. Fuck, det er smart. Det er fucking smart. Altså, det her det er jo the perfect setup. Og den her sang, den hedder Sådan må det være. Ja. Og så gad jeg godt bagefter høre dig ad, hvad du tror, den handler om. Sådan hvad din opfattelse af sangen er. Okay, her kommer min kommende single. Sådan må det være. Oi, hey. Jeg giver op, det er altid det samme. Hvad skulle jeg ellers? Men sådan må det være. Hvad så, Roskilde? I don't Roskilde. We the best music. Men sådan må det være. Holy damn. Altså, det er jo... That was one of my favorites. Er det? Ja, og jeg ved, at du lavede den i forbindelse med noget projekt. Kan det være? Nej, det var det ikke. Jo, på Dagshøjskolen. Ja, på Dagshøjskolen. I december sidste år. Ja, jeg synes, den er fucking fed. You like. Ja, I love it. Hvad tror du, den handler om? Jeg kan i hvert fald høre, og ud fra sangnavnet, sådan må det være. Mm-hmm. Altså, man tilpasser sig lidt. Ja. Og ellers tager man en beslutning for, om der er noget, der skal være på den måde. Ja. Eller... Altså, acceptere det og gå væk fra det. 100. Du fatter den fuldstændig. Den handler om den sørgelige accept af, at tingene er, som de er, for sådan har de altid været, og de er ikke på en fed måde. For mit vedkommende er det jo familieforhold. Mm. Og sådan familieforhold er jo svære at lave om på, fordi man er, som man er, og der er nogle vaner og nogle dynamikker, som er blevet skabt over alle årene, ikke? Så det er jo svært at lave om på, fordi der er traditioner og du ved, ting, man plejer at gøre. Så det den her sang handler om for mig. Det tror jeg da også kan resonere hos mange, der hører sangen. Mm. Fordi det er jo ikke kun med familieforhold, det er jo med alt. Det kan være med alt. Det kan være med en hvilken som helst relation. Ja. Det kan være venskaber, hvor man ikke føler, man får noget igen. Ja. Men man godt kan lide den her person, man er sammen med, som man bliver ved med at give. Eller sådan accepterer, man ikke får så meget igen. Mit håb er i hvert fald, fordi ligesom du sagde, at så virker sangen meget implicit, så den er skrevet ret bredt. Du ved, den er ikke mega specifik. Nej, så man kan jo ikke høre den, og så gætte, det er familieforhold. Ja, man tænker ikke, det er Kittis familie, det handler om. Det kunne lige så godt være alt muligt andet. Ja. Og det er sådan, jeg bedst kan lide popmusik. At det ikke er sådan, min mor hedder Britta, og det er det omkvædet. Fordi der er jo ingen mødre, der hedder Britta, og så er der ingen, der kan relatere. Rigtigt. Og så er det også bare en abab, som man kan danse til, hvis man ikke lytter til teksten. Ja. Jeg synes, det her var en great review. First listen, preview. Til Sådan må det være. Det her er Jeppe Birkler. Mit navn er Kirte, og tak fordi du så med. Så jeg har faktisk noget, jeg skal sige til dig. Hvad så? Skal vi record? Nej. At jeg var...